Et rigtig langt forløb er i hvert fald nået en milepæl i dag, fordi vi har fået godkendt den aftale, vi indgik med KL. Lov 409 er på det kommunale område skrottet. Vi har en overenskomst, ligesom alle andre. Men vi har også en god overenskomst, efter min mening. Vi har en overenskomst, der giver nogle muligheder for, at I i jeres dagligdag kan få langt større indflydelse på, hvordan skal de ressourcer, der er til rådighed, prioriteres. Hvordan skal skolens udvikles? Jeg ser store perspektiver i den her aftale. Jeg er helt klar over, at der var en tredjedel af de stemmeberettigede, som stemte imod aftalen. Og det skal vi selvfølgelig tage helt alvorligt. Der var en mistillid til KL. En mistillid også smidt af på Danmarks Lærerforening, fordi vi har indgået den her aftale med KL. Det kan jeg tydeligt se, når jeg læser diverse kommentarspor rundt omkring på de sociale medier. Det er vores aller største opgave nu, sammen med KL, sammen med skolelederne, sammen med skolecheferne, at sørge for at få den her aftale til at virke, så den kommer til at lave en positiv forskel på hver eneste skole i hver eneste kommune. Det vi vil lægge os i selen for, det kan jeg godt love jer for. Jeg er helt sikker på, at vores kredse, vores tillidsvalgte er parat til at løfte den opgave. Og så glæder jeg mig rigtig meget over, at vi allerede nu har lavet en aftale med skolelederne, med Børne- og Kulturchefforeningen, altså dem, som organiserer skolecheferne, og med KL om, hvordan vi skal implementere den her aftale. Vi kommer til at komme rundt i landet sammen med KL og fortælle, hvad aftalen indeholder, hvad ideen med aftalen er. Og vi kommer til at komme rundt i landet sammen med Skolelederforeningen, Børne- og Kulturchefforeningen og holde fælles kurser for kredse, kommuner, ledere, lærere, tillidsrepræsentanter, så vi er helt sikre på, at den her aftale kommer til at skabe en positiv forskel. Jeg ser jo store perspektiver i det, ikke mindst når jeg sammenholder det med det, der sker politisk omkring folkeskolen lige i øjeblikket. Hele tanken om at give lærerne større frihed, respektere lærernes professionalisme, det er det, der bærer de politiske diskussioner på Christiansborg lige i øjeblikket. Det er derfor, man diskuterer, om man skal afskaffe regler om elevplaner osv. Vi skal gribe den her chance i fællesskab. Det er vi parat til fra ledelsen i Danmarks Lærerforening. Jeg ved, at kredse tillidsrepræsentanter er parat til det. Jeg er rigtig glad for, at vi nåede mål med en god aftale, men vi er også helt vores ansvar bevidst om, at nu begynder arbejdet med at få den her aftale til at blive en positiv forandring i din hverdag. Tak for den meget, meget høje, fine stemmeprocent. Jeg er så stolt over, at 77,6%, tror jeg det var, af lærerne har deltaget i den her afstemning. Det gør bare, at vi står endnu stærkere i forhold til at få aftalen til at fungere. Et langt forløb har vi nået en milepæl, som jeg sagde. Der ligger masser af opgaver for Danmarks Lærerforening foran os, og dem er vi parat til at takle. Det kan jeg love jer for. Tusind tak for deltagelsen i afstemningen.